Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Dagens video er det en Sims 4 video, og det er den der Tannis, hvor jeg jæver Disney-figurer af Sims-figurer. Men ja. Og i dag, som I kan jæves herop, skal vi jæve Vaiana. Og det er fordi, at min yndlings Disney-film er jo Frost. Både Frost 1 og Frost 2. Men min nummer 2 på yndlings Disney-film er Vaiana. Så i dag tænkte jeg, at vi skulle hjælpe Vaiana. Og så kunne det måske være så, at denne gang gjorde vi Maui, som der ham der den store handguden, som der har den der stav, eller hvad han kender den krog. Han kunne være så hjælpe, fordi han er både stor, og så har der en lille tatovering, og ja. Men på en måde er den nem, fordi han ikke rigtig så meget tøj på. Men han er givet, kunne han være meget så hjælpe. Men i dag skal vi hjælpe Vaiana. Det kommer til at foregå, ligesom de andre gange, at det er jæver. Og så prøvede det speed op som en timelapse. Men det var faktisk lidt svært at finde billede af hende med forskellige tøj, fordi hun har ikke ret meget tøj på i filmen. Hun har det sædvanlige tøj, hun har på hende, og så har hun noget andet tøj, hun får på, når hun bruger krone til høvding, tror jeg det hedder. Men der er hun bare helt rød. Altså hendes tøj er helt rødt. Og så har hun på et tidspunkt også en monsterkrans på. Men det skulle vi bare huske på. Men jeg kan putte nogle billeder af det, så jeg har kun et billede. Men det er også jamen, det vigtigste af hendes det tøj, hun går mis med. Men ja, det var Vaiana, og vi tænker bare at give hende færdigheder her med det samme. Det vil jeg gerne have. Og så skal hun have... Jeg ved ikke, der var en, der hedder modig, fordi er hun... sindsikker, kan man også godt sige. Så den der tror jeg, at man tænker så vinde. Hvad den der? Unikke oplevelse, det kunne det også være. Fordi hun tager ud og signer, og hun ender jo ude på vandet. Det har nu bare været nogle nye nogen, som jeg ikke har set før. Det skal det ikke være. Det er jo nye nogen, der kommer. Jeg tror, hun får den der. Det er hun elsker. Og hun kan kun gerne vil ud og i havet. Og hun fik ikke gjort sin far, men hun går derhjemme. Men nu tænker jeg bare, at der kommer en timelapse af, at jeg jæver hende. Så vi tænker, at jeg starter nu. Keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home.
Så tror jeg, jeg allerede er færdig, og det gik ret stærkt med noget, fordi at var ikke så meget gået efter. Jeg gik mest efter, hun sådan skulle være rød, og så sådan basefarvet, hvid-agtig. Ja. Men det her, det er en hverdagstøj, det der skal forestille, det hun går i en i film. Og noget af det, jeg synes, jeg lidt mindre det der mønster, som de lidt har på deres ø. Og så var jeg ikke rigtig nogen top, men man kunne se hendes mave, især ikke i rød. Og så hendes mand, der er young, eller hvad man kalder den ene, den på en prik. Og så var der desværre ikke noget stort krøllet hår, det husker jeg bare, men det er nok kun til børnene. Det er der i hvert fald et stort krøllet hår, eller tvillingerne, der var i hvert fald et stort krøllet hår, men det er åbenbart ikke lige voksne. Hvilket er irriterende, men så fik hun bare et kort hår og sådan en fin knold, og så var hjemme en krønner. Og så har hun de brune øjne, som hun også har. Og hendes hoved ser sådan lidt rundt og meget jankt ud, men det er fordi hun har meget rundt hoved, åbenbart. Yes. Så hun bare tager, og så går sådan, hun er sådan stærkere, den har store arme og ben, og det er lige det, hun har på benet, eller bindet. Og hun bor også på en ø, hvor man skal kalde sig sand, hedder det. Så hun må gerne være sådan stærk. Men det er hendes hverdagstøj her. Så der er hendes festtøj, som jeg ikke gået efter, skulle være hendes kroningstøj, eller hvad man kalder det der. Men der var ikke noget bindet at gå efter, så hun fik bare sådan et rødt sæt på her, som jeg nok ikke ligner. Jeg tror også, hun har bolster i håret. Ja, men jeg kan ikke huske det 100%, jeg kunne ikke finde noget bindet af det. Så det her, det er bare det. Og så den her handske, hun har på, den synes jeg også virkede virkelig meget som sådan noget, man kunne have på den der ø, de bor på. Og sportstøj er bare sådan noget. Ja, jeg vandt bare sådan den her. Nattøj, det gik af til, så han skulle give noget undertøj, men hun sover lige, fordi jeg forestiller mig, når man bor på sådan en ø, så sover man lige nattøj og undertøj. Og så hun får sat sit hår op i en hestel, og ja, det ser stort ud her. End når det er jøst, men det var det eneste jøste, jeg kunne finde, hvor det var krøllet hår. Festtøj, der er også sådan en rød igen. Men ja, jeg synes også, at det minder meget som om, hvor man kan bo på sådan en ø og en handsker igen. Og hvad siger jeg mærke til, så er det outfit, som bare har bare til at undtage en lige sportstøj, men drejer ikke med, men dykker sport på den ø der, så. Yes. Så der er bedre tøj her, som der får en fin Gunny base farve her. Og så sommertøjet. Det ligner lidt hendes hverdagstøj bare med bolsterkrans i håret. Og den er gul. I filmen er den vist rød. Man kan ikke skifte farve selv åbenbart. Så yes. Ja, det er også rigtig fint. Og vintertøj er bare sådan en jakke her. Og hvis jeg er med til, der er ved nogle af dem, jeg med tøjet, så er det her symbolen på. Og det er fordi, jeg har købt pakken, der hedder Årstider. Og den her, der hedder dem af Næ, hvor man kan komme på ski, ja. Og årstider, og hvor det er forskellige årstider. Og man der er årstider med. Og det er både koldt og varmt og så videre. Men det er fordi, jeg har købt to pakker, som jeg kan bruge til jul. Og jeg skal nok fortælle jer meget mere om, når man nærmer os december. Men yes. Se, jeg fandt af det, for det er bare spændende. Så det har jeg købt her for nogle dage siden. Yes, og jeg er stadig i gang med at teste det og finde ud af det. Men her, det er Mariana. Det færdige resultat. Jeg var på UI-videoen, så nu vil jeg gerne jakke til UI'en. Og så laver vi Maui næste gang, tror jeg. Altså, der er han bor nemt, men jeg tror også, at han bor sår, fordi han skal være stor. Så stor som muligt, og have så mange tatoveringer som muligt. Og så ved jeg ikke helt, hvad det er en dansk tøj, fordi han går normalt kun med sådan en, ikke engang en rigtig sådan bukser, men lige lidt en nederdelen-agtig, som der er gjort af bade, husker jeg. Og så har han det der store krøllet hår, ligesom Mariana har. Men ja, jeg tror, vi hjemmer ham næste gang, så hvis I glæder jer til det, så smider videoen i like også. Og så prøver I at støtte mig og gå ned og abonnere til mig. Støtte mig med kanalen, og det vil jeg også gøre mig rigtig glad. Og så gør det også sådan, at du meget nemmere kan filme videoer og se dem, når de bliver jagt op med det samme. Og så håber på, at I får en fantastisk weekend. Vi ses på mandag. Håber på, at I har det godt. Pas på den her afsnit, og
og på at i sådan skal bede snakke pænt. Ønsker jer utroligt højt i de bedste, og man nogensinde kunne ønske sig. Vi ses. Hej hej i de bedste.